han skulle et eller andet. Han kom. Nå, er han smuttet? Nej, nej, han... Ja, han luk... Ikke lukket. Aha, jo, jeg pakker Icon. Jeg pakker Icon. Wallah. Wallah. Hvem er det her? Stoikov! Stoikov 90! Sindssygt, man. Ja. Han står til 500k, men det er, jeg kan så til gengæld ikke sælge ham, men det er sgu ganske, ganske fint. Jeg kan godt finde på at spille med ham. Luksus.